Hej alle sammen. Det her er forfatteren af den her bog, I læser. Lennox Rahal. Nu skal vi lave et spil med Click Team Fusion. Når jeg har åbnet Click Team Fusion, tryk på ny applikation. Dobbeltklik på den der hvide boks. Dobbeltklik igen og vælg aktiv. Når dobbeltklik på den der ting, der lige popper op. Med den her værktøj kan I zoome ind. Med den her kan I frit tegne. Med den kan I gøre ting rent. Og I kan gå tilbage, for hvis nu I tegner noget forkert, og frem igen. Og I kan også lave bokse. Med linjer udenpå. Og bokse, hvor det er fyldt indeni. Og bokse med en anden farve indeni. Den anden farve indeni er den der farve der. I kan ændre den til hvad I vil. I kan også gøre det samme med cirkler. Nu har jeg lavet en lille animation. Her kan I ændre hastigheden. Når den herhen er sat til 0, looper den. Og jeg vil sætte den tilbage til splitsekund nummer 7. Det er det nederste gør. Den har loopet. Kan I se? Okay. Nu lav en til aktiv objekt. Placer den et eller andet sted. Dobbeltklik på den. Og så tegn noget, som I skal bruge til gulv. Når I er færdige, tryk på play-knappen for at se, hvad I har lavet. Og tryk på den der knap, og så tryk der, for at tegne med den objekt, I har valgt. Så det du gør, det er, at du klikker på den der tegning igen, så er det, at du dobbeltklikker, trykker på quick bagdrop, og så er det, at jeg forklarer bare resten med tekst.
Nå alt sammen, det er det for den her video i den her bog. Nå, ja, der er stadig lidt tilbage af det, I skal gøre. Nå, ja, så håber I nød den. Håber I nød jeres spil. Ja, måske laver jeg en bog nummer 2. Kom an på, hvis I vil have det. Jeg gør det ikke, hvis I ikke vil have det. Så vi ses i næste bog. Hej. Okay, det var en ret dårlig slutning.